Vi står i Livets Have, og det er en helt ny have, som Michael Ahlefeldt og jeg har designet. Og den skal meget gerne repræsentere livet i tid. De springvand, der springer, det er tiden. Klokken 12, så er alle springvandene, de kører. Klokken 1, så er der kun 1. Men så alle de andre springvand, de pulserer ligesom sekunder. Og så selve haven, den skal også vise året. Og så har vi også prøvet at lægge de 5 sanser ind i. Når man går rundt i haven, så går man ind i foråret. Og så samtidig er foråret også synet. Sommeren repræsenterer smagen. Efteråret er duften. Og det bliver med efterårsfarver hele året. Og så vinteren, det er følesansen, hvor vi har planter, der stikker, og planter med bløde blade og sjove former. Og så inde i midten, hvor Piet Hein Solur står, der har vi Carolines Den Blå Have, som er blevet en del af det hele, og der har vi lagt høresansen. Og der har vi sat nogle instrumenter op, så man kan prøve sine evner inden for musik. Og vi har også en, hvor selv den tonedøve kan spille, jeg ved, en ærkerede. Der er mange oplevelser på Det Levende Slot. Håber vi ses på Mit Egeskov.